Josefine, i 2024, så fortæller du første gang højt om, at du har været udsat for et overgreb, da du er 7 år gammel. Og det fører til en retssag, som du vinder. Og her, hvor du egentlig bare skulle mærke ro og retfærdigheden, så bliver der så bragt en artikel i Fyns Stiftstidende med en række detaljer, som du på ingen måde var forberedt på skulle komme ud til verden, og især din familie. Ja. Det bliver til en kronik i Information, Ja, det gør det. og man kan jo gå ind og finde den på Information, hvis man har lyst til at læse mere. Ja, det er mennesker som mig, der betaler prisen for mediernes sensationsdækning af overgreb. Jeg håbede, at domsafsigelsen ville yde mig retfærdighed og give mig ro, så jeg kunne komme videre. I stedet blev det starten på en ny runde af overgreb, denne gang fra mediernes side. Hvordan var det at udkomme med den kronik? Det var meget nervepirrende. Også fordi så ville folk først kunne vide, hvem jeg var. Dem, der i forvejen ikke vidste. Men jeg synes, det var en så vigtig sag, at jeg kunne simpelthen ikke lade være. Du har været i presselogen, Ja. hvor at du meget modigt kom med din kritik af det her med at være udsat for overgreb, og det så bliver bragt i medierne. Og så har du været sådan rundt i nogle forskellige andre medier, hvilket... Jamen, jeg er blevet interviewet til en del artikler, blandt andet ved Journalisten, TV2 Fyn også. Og så har jeg været med i Tabloid på DR1, og jeg har også været med i Sagen Genåbner, en anden podcast. Jeg sidder jo lidt her og sådan godt kan mærke, at den her samtale, som vi skal have lige nu, at den er følsom. Ja. Jeg sidder jo her og tænker, jeg er jo også journalist, og hvordan er det lige, at man har den her samtale med dig lige nu? Ja. Og især også fordi, at du har haft dine kritikpunkter i forhold til, at medierne går ind og beskriver det, du har været udsat for. Ja. Så hvad er det, der gør, at du lige nu har lyst til at fortælle om det? Jeg tror, at det er bare en mega vigtig sag for mig. Også fordi, at jeg ønsker virkelig ikke, at der er nogen andre, der skal igennem det samme, som jeg var igennem. Fordi det ødelagde rigtig meget for mig. Da du er 7 år gammel, der er du udsat for et seksuelt overgreb af din mors kæreste. Ja. Hvor lang tid havde han været i jeres liv på det her tidspunkt? I omkring 2,5-3 år. Ja. Hvordan havde du det med ham, da han kom ind i jeres liv? Jamen, jeg var jo 5 år, da han kom ind i mit liv, så han har jo været der det meste af det. Og havde det egentlig rigtig fint med ham. Og det er så, da de flytter sammen, at de her overgreb ligesom begynder at ske. Og nu siger du selv, at det er overgreb, så det var ikke kun en enkelt Nej, der har været 3 episoder. Ja. Altså, kan du huske det, der er sket? Ja, meget tydeligt. Hvordan reagerede du efter de her overgreb havde fundet sted? Jeg tror, dengang vidste jeg ikke ligesom egentlig, hvad der var sket. Jeg vidste ikke, hvad der var rigtigt og forkert. Og jeg sagde det egentlig bare ikke til nogen. Han havde sagt, at jeg måtte ikke fortælle min mor det, og det var vores hemmelighed. Så det lyttede jeg jo til. Og så er det først, da jeg bliver lidt ældre, omkring de 12 år, at det ligesom går op for mig, at det egentlig ikke er okay, det der har været sket. Hvad er det, der gør, at du lige pludselig får den tanke? Jeg tror bare, jeg bliver mere bevidst om, hvad der er rigtigt og forkert. Og det kommer ligesom, jeg tror, jeg havde fortrængt det lidt i årene efter. Men der kommer det ligesom op og vende igen og fylder rigtig meget. Ja. Er det nogle tanker, du går med alene? Ja, siger det ikke til nogen overhovedet. Kan du huske, hvad for nogle tanker, du havde? Jeg tror, jeg havde meget tanker om, at jeg vidste, at hvis jeg sagde det her højt, så ville jeg ødelægge rigtig meget. Jeg ville splitte vores familie ad.
men jeg vil også ødelægge rigtig meget for ham. Og det virker jo mærkeligt, og at det er det, jeg tænker, at jeg vil ødelægge noget for ham. Men det var de tanker og følelser, som jeg sad med, og grunden til, at jeg ikke sagde noget. Hvad tænkte du, der skulle ske? Jamen, jeg tænkte jo, at han ville i hvert fald miste sit arbejde, hvis jeg sagde det her højt, og han blev fundet skyldig i det. Jeg tror bare, at jeg var bange for, hvad der også skulle ske med ham efterfølgende. Men jeg havde også en frygt for ham, og hvad han kunne finde på at gøre, hvis jeg sagde det her højt. Men jeg er også bare det der med, at min familie vil blive splittet. Hvordan var jeres sådan familieliv? Jeg har jo altid tænkt, at jeg er vokset op og har haft det mega, mega dejligt. Men når jeg kigger tilbage nu, så kan jeg godt se, at der er flere steder, hvor jeg tænker, at sådan burde det måske ikke være. Altså, der har været rigtig meget psykisk vold også for min mor og mine søskende, som jeg først har lagt mærke til efter, at han var væk. Eller i hvert fald kunne sætte ord på, hvad det var. Og jeg tror bare, hele stemningen i huset var meget efter, hvordan han havde det, og hvordan han lige synes, det skulle være. Var du bange for ham? Ja, det var jeg jo nok. Der går jo nogle år fra, du er 7 år, til du er 12 år. Ja. Og der blev du udsat for noget overgreb der? Nej, der har kun været de 3 episoder, der var dengang i foråret 2015. Ja. Og så stoppede det. Var det noget, du frygtede skulle ske igen, så når det ligesom var stoppet? Da jeg blev ældre, ja. Jeg tror, jeg tænkte meget over det. Han var en, der også sådan, så skulle han putte med os og sådan noget. Så det var meget ubehageligt, også da jeg blev ældre. Når du siger, at du har søskende, Ja. det var så ikke hans børn? Nej. Så din mor og ham, de har ikke fået barn sammen? Det har de ikke, nej. De her sådan episoder med psykisk vold, hvordan føltes det? Det er egentlig aldrig noget, jeg har snakket om, faktisk. Ja, jeg tror også bare, man kunne bare mærke det på atmosfæren i huset. Man skulle hele tiden gå på listetær, hvis man kunne mærke, at han var i dårligt humør. Du begynder at få det rigtig dårligt. Ja. Hvornår begynder det? Det begynder der er omkring de 12. Jeg begynder at lukke mig lidt mere ind i mig selv. Jeg er rigtig bange for at lave fejl. Lader som om, at alle fint smiler og lever videre. Og så er det først nogle år efter, hvor jeg får det rigtig, rigtig skidt. Altså jeg har daglige hovedpiner og bliver udredt somatisk for alverdens ting og sager. Og de kan ikke finde noget der. Og de siger sådan, at det må være noget psykisk. Starter op i en psykolog og kører der, og fortsætter så bare lidt videre, indtil jeg så starter i gymnasiet. Og der vælter min verden bare fuldstændig. Jeg har så meget angst hver dag, at jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke gå på skolen og ender med at droppe ud efter et par måneder. Kommer i udredning i psykiatrien. Får også generaliseret angst, diagnosen og moderat depression, som jeg så går til behandling for. Hvordan reagerer sådan din mor og den mand, som I lever sammen med, på, at du får det dårligt? Ja, der var jo ikke rigtig nogen, der kunne forklare, hvorfor jeg fik det dårligt. Og hvorfor at det lige var mig, der skulle få det dårligt, når min søskende havde det fint. Så der var nogle spørgsmål ved det, som kun jeg ikke kendte svaret på. Vidste du godt, hvorfor at du havde det dårligt? Ikke i starten. Det er først noget, jeg har kunne koble tilbage til senere hen. Ja. Og hvad sker der så, efter at du har fået de 2 diagnoser? Jamen, jeg går jo egentlig bare derhjemme. Jeg kunne ikke gå i skole jo. Jeg arbejdede en lille smule hver morgen, for jeg havde noget at stå op til. Går i behandling, der bruger meget tid på det. Starter også på medicin. Da medicinen egentlig begynder at virke, der kommer der noget mere ro på. Og lige pludselig en dag, så beslutter jeg mig bare for, at jeg kan ikke gå med det her længere selv. Jeg får det ikke bedre, og jeg har brug for at få noget hjælp til at håndtere det her, hvis jeg nogensinde skal komme videre med mit liv. Kan du huske, hvor du var henne, da du fik den tanke? Ja, det var
sent om aftenen, og jeg var egentlig gået i seng. Mine forældre er jo skilt. Jeg snakker stadig også med min far, min biologiske far, og bor ligeligt ved både min mor og min far. Så jeg var egentlig hjemme med min far, var gået i seng. Ja. Så ender jeg med at skrive en besked til min tidligere stedfar der, og være sådan, jeg bliver nødt til at fortælle min behandling i psykiatrien omkring det, du har gjort ved mig, da jeg var mindre, fordi jeg kan ikke gå med det længere selv, jeg får det ikke bedre, jeg har brug for noget hjælp. Altså, så der kom bare et behov for at sige til ham, at nu skulle det ikke være en hemmelighed mere. Ja. Hvordan er det at ligge der og skrive den her besked til den mand, som du i virkeligheden har været ret bange for? Det kom bare meget naturligt. Jeg tror ikke, jeg tænkte så meget. Det skete bare, og så var det jo gjort. Hvordan var det at trykke send? Det var rart. Ja. Der var lige nogle sten på skuldrene, der lidt ud der i hvert fald. Får du noget svar? Det ender med, at min mor ringer til mig næste morgen, meget tidligt om morgenen. Og jeg har ikke rigtig kunnet sove den nat. Han har vist min mor besked, og hun skal jo høre, at altså, er det rigtigt det her? Hvad er lige op og ned her? Hvad siger du så til hende? Jeg kan ikke få mig selv fysisk til at fortælle hende, hvad der er sket. Hun vil jo gerne vide, hvad der er sket. Så jeg ender med at skrive en meget overordnet besked til hende, mens jeg egentlig stadig snakker med hende. Hvad var det, der var svært ved at skulle sige det? Ja, jeg tror bare, jeg synes, det var ubehageligt, at nogen skulle vide, hvad der var sket. Det var også noget, jeg havde gået med selv i 9 år der. Det føltes bare meget fremmed at skulle sige det højt. Og hvordan reagerer hun på det? Jeg var jo ved min far, og tager over til min mor. Og så sidder vi 3 ligesom der og skal snakke. Din mor og den mand, hun lever sammen med? Ja. Hvordan var det? Altså jeg tænker, du må da skulle bruge nogle kræfter på at gå over til dem og gå ind ad døren og se dem i øjnene på en eller anden måde på det her tidspunkt. Ja, også fordi at han spillede så meget offer i det, at han blev ved med at sige, at jeg løg jo. Han ville jo ikke anerkende det. Og han sagde, at det var fordi jeg var syg, at det var noget, min hjerne bildte mig ind. Den kørte han meget på. At det var fordi jeg var syg, at min hjerne fortalte mig løgne. Og hvad svarede du så? Det var jeg jo sikker på, at det ikke var. Men når der sidder et voksen menneske der og siger det til dig, så bliver man i tvivl. Ja. Og jeg vidste ikke rigtig lige, hvad jeg skulle tænke eller føle der. Hvordan var det at se din mor? Det var hårdt. Ja. Jeg vidste godt, hun var rigtig ked af det. Og hun gik jo selvfølgelig også fra ham. Altså, de skulle jo ikke være sammen. Det kunne hun jo ikke leve med. Men det var hårdt. Ja. Så I sidder der, og han prøver at få det til at se ud som om, at det er dig, der er syg, og det er løgn alt det her. Ja. Men han siger jo også, at så må vi jo melde ham, hvis det er det, vi vil. Hvad tænker du om det? Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg ville gøre på det her tidspunkt. Hvordan afsluttes det her møde med dem? Jamen, det ender med, at mig og min mor, vi kører ud for at snakke med min far omkring det hele. Han vidste ikke. Jeg havde ikke fortalt noget til ham. Så nu har du lige præsenteret det for først den mand, der har udsat dig for overgrebet. Nu ved din mor det. Ja. Hvordan havde du det med at skulle ud til din far og fortælle det? Det havde jeg ikke lyst til. Nej. Det sagde min mor, det skulle vi. Fordi det ville hun også. Altså, hvis det var min far, jeg havde fortalt det til, så ville hun jo også gerne vide det. Og det kunne jeg jo også godt se. Jeg havde heller ikke noget imod, at min far han skulle vide det. Men det var mere, det var svært. Da I ligesom går fra den mand, du har boet sammen med i mange år, hvordan er han? Han græder rigtig meget. Og spiller sådan offeret i det, som at vi skal have medlidenhed med ham. Hvordan har du det med det her? Jeg synes, det er svært, men alligevel også en lettelse. Jeg havde det meget blandet, vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle føle, og nu var det ude, og nu blev min familie lige pludselig splittet ad. Og nu har han jo lige siddet og påstået, at du løg. Ja. Var du bange for, at de ikke ville tro på dig? Jeg var rigtig bange for, at min familie ikke ville tro på mig. Og min mor havde også
hun havde ikke svært ved at tro på mig, men hun havde ikke lyst til at tro på mig. Nej. Fordi det betød jo så, at hun havde været sammen med en, der havde gjort det her mod hendes datter. Og det havde hun jo ikke lyst til skulle være sket. Men I ankommer så Ja, over til det far. Ja, det er faktisk udvalgets arbejde. Hvordan er det at se ham? Jeg var glad for at se ham. Ja, fortæller ham det også. Hvordan Igen. reagerer han? Han bliver også rigtig ked af det. Men der kan jeg virkelig også mærke, at han tror virkelig på mig. Men han er også selvfølgelig rigtig ked af, hvad jeg har været igennem. Og hvad med din mor der? Bliver det også mere sådan, måske mere virkeligt i virkeligheden? Jeg tror, det tager en lidt længere tid. Okay. Og Hmm. at det virkelig kommer. Ja. At hun virkelig forstår, at det her er egentlig rigtigt. Ja. Og at man kan jo sagtens også forstå, Helt vildt. hvor svært det må være lige pludselig at finde ud af, at ens barn har været udsat for noget. Og jeg kan også godt forstå det behov i, at man tænker, jeg vil hellere have, at det ikke er rigtigt, end at det er rigtigt. Men min mor vidste jo også godt, at hvis hun ikke troede på mig, så ville jeg jo også gå. Altså, så ville jeg jo sige, det er fint, du er bare ikke længere min mor så. Og det var ikke sådan, at hun sad ikke og troede på mig. Men jeg vidste også, at det var svært for hende, ligesom, og det var også 12 år hendes liv, hun så havde levet på en løgn. Så jeg gav hende også den tid til at falde på plads i det hele. Aftaler I noget, dig og din far og din mor? Altså, jeg tager egentlig bare hjem til min far igen, og er der. Og der går faktisk en hel uge, før jeg egentlig har en tid inde i psykiatrien. Jeg ringer og snakker med dem den dag, men vi har misforstået hinanden lidt, og hun troede, det var fra et tidligere forhold, ikke ham, hun var sammen med nu. Så der var lidt miskommunikation der. Så der går faktisk en hel uge, før der egentlig sker noget igen. Ja. Men jeg er jo inde og snakke med dem der, og hun laver også selvfølgelig en underretning til kommunen. Det skal hun jo. Kommunen kontakter os jo samme dag, at vi skal derude, både mig og min mor og min søskende. Hvor skal I komme hen? På kommunen og snakke med dem. Okay. Ja. Hvordan er det at nu være på vej ud til kommunen? Altså, det vidste jeg jo inderst inde nok godt ville ske, men jeg var alligevel ikke helt forberedt på det. Det var lidt voldsomt at sådan skulle smide alt, hvad man havde i hænderne, og tage derud. Det føltes meget surrealistisk, sådan hele det der. Du er 17 år på det her tidspunkt. Jeg er faktisk kun 16. Du er 16 på det tidspunkt? Ja. Så der er jo gået nogle år, kan man sige, siden de overgreb, de fandt sted. Ja. Så det er jo ikke sådan, at, altså det ved jeg ikke, hvordan er processen så? Kommer man så, man kommer jo ikke til en gynækologisk undersøgelse, eller der er jo ikke ligesom nogle sådan fysiske beviser. Det er der ikke. Nej. De ville jo bare gerne snakke med mig, høre min oplevelse. Så ville de jo også gerne snakke med min mor og mine søskende omkring, hvad de ligesom havde oplevet, om mine søskende også havde været udsat for et eller andet. Havde de heldigvis ikke. Og de ender jo så med, kommunen ender med at politianmelde ham. Hvordan har du det så på det tidspunkt? Når det lige pludselig kommer til at være nu noget, politiet ligesom skal gå ind? Jeg tror, det gav mig noget ro. Også fordi, at så skulle jeg ikke tage den her beslutning selv. Jeg synes, det var mega svært at stå der og være 16 år. Hvad fanden skal man lige gøre? Men nu var der nogle voksne, der havde taget den her beslutning for mig. Det gjorde det helt sikkert lettere. Og er din mor sådan mere forstående over for situationen på det her tidspunkt? Ja, altså det begynder mere og mere at gå op for hende. Hvor lang tid er der gået derfra? At det var stadig den der uge. Okay, det var samme dag. Okay. Ja. Okay, okay. Det gik stærkt. Ja. Hvordan er det at skulle fortælle det til kommunen? Fordi det er jo lidt nogle andre end din mor og far, kan man sige. Ja. Det var også svært. Jeg tror, det er det der med at skulle sætte ord på noget, men egentlig ikke rigtig ved, hvordan man lige skal få sat ord på. Og jeg tror, jeg fik også lov til at fortælle dem sådan meget overordnet ude ved dem. Altså skulle ikke
gå ned i nogle detaljer eller noget. Det gjorde det helt klart nemmere, men det var stadig mega svært. Hvor lang tid går der fra, at de har anmeldt det, til at du hører fra politiet? Der går alligevel lidt. Jeg kan huske, at det er cirka 1,5 måned efter, der skal jeg ind til politiafhøring på politistationen. Det er jo også lidt sådan en ting, ikke? At komme ind. Det var forfærdeligt. Ja. Det synes jeg virkelig. Ja. Det var virkelig hårdt. Ja. Også fordi, at der blev der jo virkelig brugt i det. Selvom at de siger, at de tror på, hvad jeg siger. Så de der spørgsmål, de kommer med, og de spørger jo bare om det samme igen og igen. At så bliver man i tvivl om de rent faktisk tror på en. Men sidder du inde alene, eller havde du en for kommunen med under afhøringerne, eller hvordan? Jeg blev videoafhørt, Ja, så jeg slap for at skulle sige det hele igen i retten. okay. Så skulle jeg kun komme med supplerende kommentarer i retten. Ja, så det var jo 2,5 timer eller sådan noget. Jeg blev videoafhørt der, hvor det var kun mig, og så hende, der afhørte mig. Og så sad de ude bagved min bistandsadvokat og hans advokat og kommunen, og jeg ved ikke hvem. Der sad en masse ude bagved og lyttede med. Det var virkelig frygteligt. Ved du, hvor lang tid du sad under afhøring? 2,5-3 timer eller sådan noget. Og efter den afhøring, hvad sker der så der? Der sker ikke rigtig noget. Vi får bare at vide, at vi skal vente. Og der går en del måneder, så bliver jeg kontaktet af politiet, om de måtte kigge mine journaler igennem. Siger, at selvfølgelig må de det. Og så går der nogle måneder mere. Og så i december, et halvt år efter, der får jeg en besked om, at der kommer en retssag. De ved endnu ikke, hvornår, men den kommer. Og hvordan er det at modtage det brev? Det er en lettelse. Også fordi på det her tidspunkt, jeg har ikke nogen følelse af, at det er synd for ham, eller at der skal passes på ham overhovedet. Nu vil jeg bare gerne have noget retfærdighed over for mig selv. At der er nogen, der tror på, hvad jeg rent faktisk siger her. Og det er ikke en rar følelse? Jo. Ikke at sådan føle ansvar for ham på den måde? Jo. Og hvordan er det omkring dig? Fordi ham og din mor, de har jo levet sammen på det her tidspunkt, og du er jo hos din far, og hvordan føles det sådan i jeres familie under så stressende vilkår, kan man sige, ikke? Det var også hårdt som familie, og mine søskende havde også svært ved, hvordan de lige skulle tage det, og kunne det virkelig være sket, fordi sådan havde de jo slet ikke oplevet det. Så det var jo mega hårdt at være familie, og det tog jo også tid for os at finde tilbage igen. Men vi fik det også meget bedre som familie efterfølgende. Dejligt. Ja. Ja. Så du får et brev om, at du bliver indkaldt til retssagen her. Ja. Hvor lang tid går der for, at du får det brev til, at du skal... Jeg får et brev der i december 24, og så en måned efter, der får jeg så en dato, som ligger i marts. Så er det 11 måneder siden, at jeg sagde det højt. Og er din mor gået fra ham på det her tidspunkt? Ja. Jeg gik jo fra ham med det samme, da jeg sagde det. Hvordan får du det? Altså, kan du mærke, at du får det bedre? Altså, jeg kan i hvert fald mærke senere hen, at jeg får det bedre. Også det der med, at han er ikke i min hverdag længere. Jeg skal ikke hele tiden forholde mig til ham, og være bange for, om han vil gøre noget. Det letter i hvert fald helt vildt. Ja. Man kan sige, du har jo levet en eller anden belastning i mange år, ikke? Altså fra du er 7 til du er 16. Det er alligevel mange år af dit liv, hvor du har på en eller anden måde skulle deale med noget, som du på ingen måde i virkeligheden skulle have dealet med. Hvordan er det op til retssagen? Altså hører I fra ham, eller lader han der være i fred? Jeg hører ikke noget fra ham. Jeg har ikke set ham siden den dag, der jeg var i. Jeg snakkede med ham. Kommunen lavede jo også en eller anden regel med, at vi måtte ikke være under samme tag og sådan noget. Så det sidste gang, du ser ham, det er der, hvor du sidder over for ham og din mor? Ja. Så skal du i retten? Ja. Hvordan har du det med at skulle ind igen? Altså, skal du sidde så i samme rum som ham, eller? Nej, min advokat sagde til mig, at jeg kunne bede
om, at vi sad i 2 forskellige rum, så jeg ikke skulle møde ham. Og det bad jeg så om. Ja. Skulle jo ind, og jeg skulle jo ikke afgive forklaring igen, men der blev jo spillet den der 2,5-3 timer video der. Og Skulle du sidde og høre på det? Så din egen forklaring? ja, eller jeg fik valget, om jeg ville høre det eller ej. Okay. Men det var jo lang tid siden, jeg var kommet med den forklaring, så jeg vil jo gerne høre, hvad det var, de stillede mig spørgsmål ud fra. Ja. Ja, og så kunne forsvar og anklage, og så efterfølgende stille mig yderligere spørgsmål. Hvem var til stede under den retssag? Ikke nogen. Jeg havde jo valgt, at jeg ville ikke have nogen overhovedet med. Så hverken din mor eller far? Nope. Ja. Og jeg havde jo også flere, der sagde, at de rigtig gerne ville tage med mig derind. Men jeg sagde, at jeg ville gerne have, at de blev væk. Også fordi jeg vidste jo ligesom godt, hvad der ville komme frem i den her retssag. Dørene blev faktisk også lukket, da jeg var inde og afgive forklaring. Jeg havde ikke lyst til, at de skulle vide præcis, hvad jeg havde været igennem. Så det var egentlig kun mig og min advokat. Der var der også forsvar og anklager. Og så selvfølgelig dommerne. Hvordan føltes det at være derinde? Det var rigtig hårdt. Også det der med, at man bliver... Det er nu, det gætter, eller hvad man siger. Men altså, de var rigtig søde ved mig. Hans forsvar, ikke så meget. Men det er jo også... Altså, det er jo hans job. Og skal stille mig kritiske spørgsmål til, hvad jeg har sagt. Så undervejs, der skal du ligesom forklare, hvad der var sket. Det er jo også svært, altså tit i sådan en retssag, så handler det jo også om beviser. Ja. Altså man skal kunne bevise, at man har været udsat for et overgreb. Ja. Det må jo have været svært, eftersom at du var ret lille, da det skete, og der var gået en del år. Ja, det er jo også det, at den her sag er lidt speciel, i og med, at han rent faktisk får en dom. For der var jo ikke nogen beviser, det var jo påstand mod påstand. Men dommerne sagde jo, at de lagde rigtig meget vægt på, at jeg havde fortalt det samme igennem det hele. Jeg havde ikke overdrevet noget, for det kunne jeg sagtens. Jeg kunne sagtens have gjort det værre, end det var, eller hvad man siger. Men jeg fortalte jo bare, hvad der var sket. Og så sagde de, at det havde også undret dem, at han havde sagt, at vi bare kunne melde ham så, hvis det var det, vi ville. Hvorfor han ikke havde stillet mere spørgsmålstegn til, hvad det egentlig lige var, jeg sagde der. Så altså hans reaktion på det har også været med til ligesom at stille spørgsmålstegn, hvorfor han sagde det, hvis det var, at han ikke havde gjort det. Ja. Hvor mange retsmøder var der? Der endte med at være 2 i byretten, men det var egentlig fordi, at der var en helt anden årsag. Der kom en bombetrussel mod Odense retssal den dag, på grund af en helt anden sag. Så de blev jo nødt til at afbryde. Så der gik så en måned mere, noget hen i april, hvor den så blev taget op igen. Ej, det må have været hårdt. Ja. Fordi jeg tænker, at du må have brugt så mange kræfter på bare overhovedet at skulle derhen. Ja. Men jeg husker det som, at jeg faktisk ikke... Altså, at det var de samme, der var der en gang til. Så de skulle egentlig bare have... Jeg tror, det var kommunen, der manglede at afgive forklaring. Så jeg behøvede faktisk ikke at tage dig ind igen og afgive forklaring igen. Okay. Ja, så det var egentlig fint. Ja. Ja, jo, for jeg var der ikke til andet retsmøde, hvor afgørelsen også kom. Og her under de her 2 retsmøder, der var ikke presse heller? Nej. Der var lukkede døre, hvilket betyder, at pressen ikke må være til stede? Ja, under min del i hvert fald, men der var heller ikke noget presse, da dørene var åbne. Var du nervøs for, om der ville være det? Jeg tror ikke, jeg havde tænkt så meget over det. Da jeg kom, så jeg jo, at der var ikke nogen, så jeg tænkte, det er jo, så kommer der ikke noget om det her, hvilket egentlig også var fint. Så skal dommerne ligesom træffe en afgørelse. Ja. Hvordan lyder dommen? Jamen, han får 1 års ubetinget fængsel. Og hvordan var det at høre? Altså, jeg var jo ikke til stede under afgørelsen, så jeg blev jo ringet op af min advokat senere. De siger jo, det er en høj straf, men ja, det synes jeg jo ikke. Altså,
1 år for at ødelægge så meget for mig. Men jeg tror, at for mig var det ikke, hvad han endte med at få. Det handlede om. Det handlede mere om, at de rent faktisk troede på mig og gav mig ret i, at det her var sket. Ja. Ja. Så du fik ligesom rettens afgørelse på, Ja. at det her, det var ikke bare noget, du havde fundet på. Det må også have været stort. Ja. Hvor er du henne, da du får afgørelsen? Jamen, jeg er derhjemme sammen med min mor i vores stue, og sidder egentlig bare og venter på, at min advokat, hun ringer og fortæller om det. Hvordan er stemningen sådan lige inden? Jeg tror, jeg er meget nervøs for, hvad det rent faktisk ender med. Jeg havde ingen idé om, Nej. ja, netop fordi der var jo ikke nogen beviser i det overhovedet, så jeg, altså min advokat gik også meget op i at sige, at hvis han ikke blev dømt, så var det jo ikke ensbetydende med, at det ikke var sket. Det var bare ensbetydende med, at de har ikke kunne bevise, at det er sket. Og så ringer din advokat, Ja. og hvad siger? Ja, hun starter med at sige, at han er dømt. Og så kan jeg jo trække vejret lidt igen. Og så fortæller hun jo, at han har fået 1 års ubetinget fængsel, og fortæller også der, at han allerede har anket den. Så vi skulle i landsretten også. Var det en mavepuster? Lidt, fordi nu var der kommet en afgørelse. Ja. Og jeg havde håbet, at der kunne komme lidt ro på igen. Det havde været en vild tid. Også en måde, hvor han ikke rigtig ville acceptere det. Ja, men jeg tror, at det jeg også fik at vide, var, at hvis han ikke ankede den, så ville det jo være samme som at sige, at han erkendte, at han var skyldig. Og det ville han jo ikke. Og det gjorde han heller ikke i retten. Nej. Mm. Han benægter det jo også stadig. Ja, så skulle den jo videre til landsretten, for at vide, der går 6 til 12 måneder, før den kan komme op igen. Tænker, fuck, det kan jeg ikke overskue. Men det er jo sådan, det er. Så går der 3 uger, så bliver jeg ringet op af min advokatsekretær og siger, der er retssag den 27. maj. Så kigger jeg lige, hvad dato er det i dag? Siger jeg, altså i næste uge? Så hun sådan, ja. Så var jeg sådan, wow, det havde jeg ikke, det var jeg slet ikke forberedt på. Og hun var sådan, nej, og de havde også skrevet til retten, og var sådan, om de havde lavet en tastefejl og skrevet 25 i stedet for 26. Men det havde de ikke. Så der var retssag en måned efter. Det var dejligt, men også vildt. Og så skulle processen gentages igen. Ja. Hvordan var det? Det var hårdere anden gang. Ja. Også fordi første gang havde jeg ikke noget at miste. På samme måde, som jeg følte, jeg havde anden gang. Fordi han var jo blevet dømt, og det kunne de jo så trække tilbage nu. Så jeg synes, det var hårdere. Der kommer så også en afgørelse. Ja. Og hvad siger afgørelsen? De siger, at de altid er hårdere i byretten end i landsretten. Så det ender med, at han får 9 måneder ubetinget fængsel i landsretten. Okay, ja. Så der røg lige 3 måneder af. Ja. Det var selvfølgelig træls på en eller anden måde. Ens oplevelse skal gøres op i, hvor slemt de synes, det er, når det har ødelagt så meget for mig. Hvor, jeg synes jo aldrig, at det kan veje det op, uanset hvad han havde fået. Men igen, så var det var ikke så meget det, jeg gik op i. Det var mere den der retfærdighedsfølelse. Men du vandt. Jeg vandt. Og så er du jo bare sådan, nu kan du endelig få noget ro på igen. Og jeres familie kunne ligesom lande efter alt det, I har været igennem. Og nu skal I egentlig bare have ro på. Og selvfølgelig så er der så en retssag til, men ja. Du har jo også været igennem meget på det her tidspunkt. Ja. Jeg tænker egentlig også, at du også på en eller anden måde har været alene. Selvom du har haft din advokat, så har du jo ikke haft din familie med i den proces. Nej. Så sker der så noget, som river alt op en gang til. Ja. Hvor er du henne, da du finder ud af, at der er blevet skrevet denne her artikel? Jamen, jeg vågner og skal i skole, ligesom jeg skal alle andre normale dage. Og så sender min mor mig en artikel, som hun har fået tilsendt af min morfar.
der kan jeg jo så læse, at det er min sag, det her det handler om. Og jeg kunne læse meget specifikke detaljer omkring, hvad jeg havde været udsat for, som jeg egentlig kun havde fortalt til den politiafhøring der, og som jo så var blevet spillet der i retten. Det kunne jeg jo nu læse i avisen, og det kunne min familie også. Hvad var det, som var det værste ved den artikel? Det var helt klart, at de specifikke detaljer var med. Jeg var egentlig ret ligeglad. Altså min mor, hun skrev, der er blevet skrevet en artikel om det i sagen. Jeg tænkte, det er fint nok, det må der gerne. Men da jeg så læste, at de specifikke detaljer var med, der brød jeg jo fuldstændig sammen. Ja. Og man kan sige, at alle de her måneder, så er det jo netop noget, du har for det første gået med i rigtig mange år alene. Ja. Du har så fundet modet til at sige det højt. Du har fået sagt det til politiafhøringen, men du har jo samtidig også ikke vil have din familie med ind under retsmødet, som jo er ret voldsomt at skulle sidde alene med under sådan en situation. Du er ikke særlig gammel. Jeg er 17 på det her tidspunkt. Og har egentlig frabedt dig, at de kommer med, netop fordi, at du ikke ønskede, at de skulle få de her detaljer. Ja. Og lige pludselig får du så at vide, at din morfar og din mor og alle mulige andre kan sidde og læse det her. Ja. Når du siger, at du sådan blev retraumatiseret, kan du prøve sådan at sætte nogle ord på, hvordan? Jeg tror, at jeg havde egentlig... Altså, jeg var begyndt at pakke det lidt væk. Nu var den første retssag overstået, og jeg kunne begynde at komme lidt videre med mit liv. Men så stod de her detaljer jo i avisen, og jeg skulle lige pludselig forholde mig til det hele en gang til. Og jeg skulle forholde mig til, at min familie nu også kunne læse det her. Hvordan reagerede din familie så på at læse de her detaljer? Det var jo ligesom det, du på en eller anden måde for alt i verden ikke ville have, at de skulle vide. Ja, jeg tror, at... Ja, på en måde tror jeg, det var rart for dem egentlig at kunne få afklaret, hvad det egentlig var, der var sket. De vidste jo kun, der var sket noget, men de vidste jo også godt, at jeg ikke synes, at det her var særlig sjovt. Følte du dig forkert? Altså sådan, var det sådan den følelse, at... Jeg tror mere, at jeg var ikke klar til, at de skulle vide, hvad der var sket. Så det der med ikke at have din egen ret til at fortælle, hvornår nogen skulle vide noget, der var så sårbart for dig. Ja, og jeg får jo aldrig lov til at fortælle min historie først, fordi det er der nogle andre, der har gjort. Inden du kom, så tænkte jeg, at der var noget af det her, jeg godt kunne genkende, fordi at da jeg var 13 år gammel, var jeg udsat for et seksuelt overgreb. Og det kom til at forme mig. Man kan sige, at forskellen på din situation og min situation er, at det meget hurtigt kommer til at blive en sag hos politiet. Fordi at jeg den her aften bliver udsat for det her overgreb et sted af flere mænd. Og det er i nærheden af, hvor jeg bor på det her tidspunkt. Og jeg er også meget beruset, da det sker. Og næste morgen vågner jeg ligesom op og kan slet ikke sådan helt forstå, hvad der er sket. Og der går jeg så ud i badet og kan ligesom se på mig selv, at jeg har sådan nogle sugmærker på mig her. Det der er, at jeg var ikke alene. Jeg havde 2 kammerater med. Og der beslutter vi os egentlig for, at det der er sket, det skal vi aldrig nogensinde sige til nogen. Men jeg har det rigtig dårligt. Og der begynder at komme de her sådan flashback tilbage. Og der havde jeg sådan en oplevelse af, at min mormor lige pludselig kommer ind ad døren. Og det er ikke sådan, hun kommer ikke sådan rendende altid. Men det var ligesom om, hun vidste bare, at hun skulle op og snakke med mig. Så hun kommer op, og så siger hun, sætter sig med min seng og siger, Sara, nu skal du fortælle mig, hvad der er sket. Og så bryder jeg sammen. Ja. Men i hvert fald så kommer jeg på Rigshospitalet først en samtale med en læge derinde. Og der skal jo forklare, hvad der er sket. Og bare det sådan at sidde over for en voksen mand, og så skulle forklare, at man er blevet tvunget til nogle forskellige seksuelle ting. Så skulle der også ringes efter min rigtige far. Og det kan jeg nemlig også huske, at det var næsten
det aller værste, det var, at han skulle komme, og han skulle høre det. Og i den her periode, der skal politiet så finde beviser på det. Og så kan jeg huske det der med, at vi havde været på politiafhøring, og så går jeg sådan ned gennem en gade, og så kan jeg se, der er sådan en kiosk med sådan aviser, overskrifter. Ja. Der kan jeg så læse 3 piger, 6 misbrugt på Østerbro i København. Og det der med, at det var sådan Østerbro, det var jo der, jeg var opvokset. Så nu kunne alle ligesom læse med der, ikke? Så da jeg ligesom ser din kronik, så forstår jeg det jo godt. Jeg tror slet ikke, jeg havde tænkt så langt dengang, at det var ubehageligt, at det stod der, eller at det var noget, man sådan kunne kritisere. Da du finder ud af, at de ligesom har valgt at lave den her artikel, og de har brugt detaljer, som ingen andre end dig og politiet i virkeligheden ved, og din advokat. Hvad gør du så? Jeg har en tidligere rektor på det her tidspunkt, som følger med i min sag. Også selvom jeg på det her tidspunkt ikke går på skolen. Og han har læst med også I avisen? i avisen. Ja. Jeg skriver til ham og sådan, det her, det synes jeg virkelig ikke er særlig fedt. Og jeg ved ikke, om det er bare mig, der er hysterisk, eller... Og så skrev han jo tilbage, at det var ikke okay, det der stod. Han har fulgt noget i hele sagen Okay. og virkelig været der. Og han siger jo, at han synes, jeg skal skrive til journalisten og bede dem om at fjerne det. Og der tænker jeg jo, de anede jo slet ikke, at man kunne. Så det var jo bare mega glad for. Og ender med at skrive til journalisten og fortælle, hvad det gør ved mig, at de her detaljer står i avisen, og få dagen efter et svar tilbage fra lokalredaktøren, at de havde rettet lidt i den nu, men de kunne ikke rette yderligere, da det ellers ikke ville give mening for læserne. Og jeg læser det igen, og jeg synes jo stadig, det er for meget, det der står. Jeg skriver der til min tidligere rektor igen. Og sådan, de har rettet lidt i det nu, men jeg synes stadig, at det er for meget, det der står, og han læser jo med også. Er det også overskriften? Ja, man voldtog sin 7-årige i stedet, der 10 år senere skal han i fængsel. Og det er jo ikke det, der er sket. Men de mener jo, at fordi det juridisk går ind under voldtægtsparagrafen, så mener de jo, at det kan de sagtens skrive. Det er jeg jo så også uenig i. Men han beder så om at få mail og telefonnummer på dem her. Og så skriver han til dem også. Så journalisten hører for din rektor? Lokalredaktøren gør. Ja. Og journalisten. Og han har lavet noget samarbejde med chefredaktøren på avisen, så han CC'er ham også. Så det ligesom er dem alle 3, der får den her mail. Er det kort tid efter, at de har bragt den? Det er 3 dage efter, så folk har jo læst den. Men jeg tror bare, at jeg synes, det var så ubehageligt, at det stod der. Og hvordan reagerer de så på det? Jeg ender faktisk også med at ringe til dem, for om det kan hjælpe på, at jeg er faktisk et rigtigt menneske her på den anden side. Og de siger jo, at de kan godt forstå min situation, men de kan ikke lave nogen særtilfælde, og de synes, det var fint nok, det der stod. Det fulgte de presseetiske regler, og bla bla bla. Der var rigtig mange undskyldninger i det, som jeg overhovedet ikke var enig med. Du var jo ikke blevet forelagt den her artikel. Overhovedet ikke. Jamen, det var jo også fordi, at hans navn var ikke bragt i artiklen, selvom de normalt ville gøre det, fordi han har fået et år, for at jeg ikke kunne identificeres. Men der var jo til Sydlandet alligevel folk, der godt kunne regne ud, at det her handlede om mig. Og jeg var egentlig også, jeg var ligeglad med, om folk vidste, hvem jeg var. Det var mere, at de specifikke detaljer var med. Og de retter så meget lidt, Ja. men vil ikke rette mere. Hvordan påvirker det dig, at du sådan set ikke rigtig har nogen indflydelse på, at de detaljer står der? Jamen, jeg føler jo et kæmpe kontroltab endnu en gang, og jeg føler mig så magtesløs i det. Jeg kan ingenting gøre. Nu har jeg prøvet at gøre, hvad jeg kunne. Jeg kan ikke gøre mere, end
end jeg gjorde. Ja. Kan du mærke, at du får det dårligere? Jeg er i hvert fald rigtig ked af det, og rigtig frustreret, og jeg synes jo bare overhovedet ikke, det er okay, og jeg kan mærke, at det hele kommer op igen, og at nu ved min familie det, og jeg har ikke altså, det er ikke mine ord, de har fået for det. Det var helt vildt svært. Og hvad gør du så med... Jeg tænker rigtig meget, rigtig længe, at jeg synes faktisk, at det her er et større problem end min sag. Jeg synes ikke kun, at det handler om en artikel eller en avis. Så går rigtig længe og overvejer, om jeg skal skrive noget, lave et debatindlæg, for ligesom at få det her ud. Men jeg vidste jo også, at hvis jeg gjorde det, så var det også bare ude. Meget af min familie vidste stadig ikke, at det her var sket. Hele min fars side anede ingenting. Hvis jeg selv kom ud med det, så vidste alle jo også lige pludselig, hvad der var sket. Men ja, i september besluttede jeg mig så for at gøre det, fordi jeg simpelthen bare synes, det var så vigtigt. Så du sender debatindlæg ind til Information? Ja. Den vil de så gerne bringe? Det vil de. Du har jo noget af den med her. Ja. Så jeg tænkte på, om du ville have lyst til at læse noget op fra den? Ja. Forestil dig, at din mest sårbare oplevelse en dag står på forsiden af avisen. Ikke fordi du sagde ja, ikke fordi du blev spurgt, men fordi nogen mente, at offentligheden havde krav på at vide det. Det er virkeligheden for mig og alt for mange andre ofre for seksuelle overgreb. Og det er jo rigtigt, Ja. kan man sige. Hvordan blev den taget imod? Den blev taget rigtig godt imod, og jeg kunne virkelig mærke, at folk var på min side i det her. Så det var jo virkelig rart. Jeg havde jo også en bekymring for, inden jeg udkom med den, hvad folk ville sige, om de ville sige, at det var mig, der var helt væk i det her, og hvordan andre medier ville reagere på det. Det blev heldigvis taget rigtig godt imod. Min tidligere rektor, han synes jo heller ikke, det her er okay, så han spørger mig, om han må klage til pressenævnet på mine vegne, og det giver jeg ham lov til. I samarbejde laver jo nogle skriv til dem, og har en korrespondance med dem, hvor at vi først skriver noget, og så svarer Fyns tilbage, og sådan kører det lidt frem og tilbage, indtil at vi ligesom mener, at det hele er blevet dækket. Hvordan ender den sag? Det ender med, at pressenævnet giver mig ret i, at det, der stod, ikke var okay. Heller ikke i anden version. Ja. Bliver den fjernet? Nej, den ligger der stadig. Der står jo stadig det i, som der gør. Og når man så indgiver sådan en klage til pressenævnet, så sender man jo alle mulige dokumentation, og der er alle mulige dialog og sådan noget. Der står vel også de detaljer? Altså, de er faktisk klippet ud. Ja, så de specifikke detaljer ikke er med. Hvordan kan det være, at de ikke har fjernet den artikel så? Det ved du ikke noget om. Nej. Ja. Altså, jeg ved jo, at de skulle jo offentliggøre, at de havde fået kritik fra pressenævnet. Og så tror jeg også, at der nu står over artiklen, at de har fået kritik på den her. Ja, jeg forstår heller ikke, hvorfor de ikke bare fjerner den. Nej. Men altså. Føler du, det er nok? Altså, jeg har jo hele tiden sagt, at jeg kan jo ikke bruge det til noget. Også fordi, om de så fjernede artiklen nu, så ville folk jo have læst den. Det er jo 8 måneder siden, at den kom ud, og at vi lavede klagen. Så selvom at jeg nu har pressenævnets ord for, at det ikke var okay, så ved jeg ikke, hvor meget jeg egentlig kan bruge det til. Og så er der jo heller ikke andre steder, man rigtig kan gå hen med det. Nej. Er der nogle andre medier, som du også har klaget over, eller som har bragt de her oplysninger, uden at du ligesom har haft indflydelse på det? Nej, det var kun Fynstifterne, der skrev en artikel. Ja. Og den kommer ud til at stå der for evigt, kan man sige. Det tænker jeg. Lidt som at jeg også skal gå ind og finde det her gamle noget. Ja. Nu er der gået 8 måneder, og du har skrevet 2 kronikker i Information. Sandheden er jo kommet frem. Ja. Også den del af det, som du egentlig ikke havde lyst til, at nogen skulle bringe, før du selv kunne sætte ord på det. Ja. Hvordan har du det så lige nu i dit liv? Ja, jeg får det i hvert fald bedre. Det har helt klart hjulpet mig, at jeg har kunne sige fra.
og at jeg har kunne mærke, at det, jeg er ude at sige, rent faktisk kan gøre en forskel for andre i fremtiden. Fordi jeg ved, at der desværre kommer andre sager i fremtiden også. Jeg håber virkelig, at medierne de tænker lidt mere over mennesket bagved. Nu har jeg jo set dig i presselogen, hvor du virkelig kommer med skæld ud til de her forskellige mediechefer, der var derinde. Det var jo tydeligt at se, hvor pinligt berørt han selv var over det, han havde bragt derinde. Men den er så ikke fjernet, kan man sige. Nej, de mener jo, at version 2 er okay. Det er jo kun, de undskylder eller beklager over den første version. En pointe, som du havde undervejs, når man har lyttet til de her forskellige interviews, du har medvirket i, så har det været, at i stedet for at bringe de her detaljer, så kunne det have været mere interessant at tale om, at man rent faktisk godt kan få dømt nogen, der har udsat en for overgreb 10 år efter. Ja, jeg tror hele tiden har min pointe jo været, at de måtte godt skrive artiklen. Det har ikke været det, der har været mit problem. Også fordi jeg synes jo, at det er helt vildt vigtigt, at folk ved, at selvom det er 10 år siden, så kan det godt ende med en dom. Og selvom der har jo ikke været nogen beviser i min sag overhovedet, så det er jo også meget særligt, at han rent faktisk har fået en dom, men det kan lade sig gøre. Det synes jeg helt klart kunne have været bedre, hvis det var fokus i artiklen. Jeg ved, du har også fået henvendelser fra Journalisthøjskolen, om du vil komme og ligesom lære de nye journalister lidt om, hvordan at man bør skrive om det. Ja, jeg var i hvert fald blevet kontaktet i forhold til, at de synes, at det kunne være fedt, hvis jeg selv havde lyst til at blive journalist og kunne lære mine medstuderende, hvordan jeg synes, det burde gøres. Og jeg er jo også blevet kontaktet, om de måtte bruge min sag som casearbejde deroppe. På Journalisthøjskolen? Ja. Og sagde du ja tak til det? Jeg har jo sagt, at selvfølgelig må de det, men jeg synes, at de også skal bruge den fagbog, der er. Den eneste fagbog, der er. Og hvad hedder den? Den hedder Mediernes rolle i voldtægtssager, presseetik og jura. Ja, og den er ret ny? Ja, den udkom i oktober. De har jo ikke vil sætte den på pensum deroppe. Okay. Ja. Og nu har du så skrevet, og du har jo også kommet igennem de der 2 retssager. Hvor er du så henne lige nu? Der begynder at komme noget mere ro på, og jeg har det faktisk rigtig godt. Det er selvfølgelig hårdt. Stadigvæk. Man har jo fået stjålet noget fra sin uskyld, sin barndom, som er blevet frataget en. Du har handlet helt vildt det sidste år. Ja. Du har formået at få sagt det, der var hemmeligt, få det anmeldt, og du har været i retten. Han er blevet dømt. Du har været ude også og komme med en kritik til os journalister, hvordan at vi bør agere i de her situationer. Og det synes jeg jo er helt vildt imponerende. Og som en, der også selv har været udsat for det, så vil jeg jo bare sige, at jeg synes, at det er virkelig relevant, den kritik, du kommer med. Ja. Her til sidst så vil jeg bare sige, at jeg virkelig synes, det er vigtigt, at medierne tænker sig om, når de dækker sådan her sager som min. Og når de dækker sager med sårbare kilder i, de husker på, at det kan faktisk have konsekvenser for de mennesker, der sidder på den anden side. Jeg ved, at de også har vil invitere dig ind og snakke med deres redaktion, og om hvordan at de skal gøre det i fremtiden. Ja. Og har du været i det så? Ja. Okay. Det har. Modigt. Ja. Ja. Og tog de så imod den kritik, du kom med? Altså, de ved jo udmærket godt, at de har gjort noget forkert her. Deres journalister var jo også meget på min side, faktisk mange af dem, og kunne godt se, at det var forkert, den måde sagen var blevet dækket på. Og de synes da helt klart også, at de skulle have dækket den, som jeg foreslog. At historien skulle have handlet om, at det er 10 år siden, og han kan stadig få en dom. Men jeg ved også, at når der skal dækkes sager som min på Fyns Stiftstidende lige nu, så skal alle sagerne op forbi chefredaktøren.
at kigges igennem, inden de bliver offentliggjort. Ja. Josefine, jeg vil bare sige tusind tak, fordi at du vil være med her og fortælle om alt det, du har oplevet, og også den skideball, du har kommet til medierne, som er helt på sin plads. Og jeg tror, at det er mega vigtigt, at du har kigget de her mediechefer i øjnene og fortalt, hvordan det påvirkede dig. Ja. Selv tak.